Jeg er Sirius, den klareste stjerne på himlen. Jeg leder mennesker mod deres mål, når de navigerer på verdenshavene og gennem livet. Jeg har altid vidst, at der var et eller andet udefinerligt. Jeg har været vokset op med den overbevisning, at penge det er noget, man skal arbejde hårdt for. Jeg blev drillet i skolen, og jeg var ikke just min mors favorit. Så jeg ville væk, jeg ville opbygge mit eget liv. Jeg ville ikke være fattig. Mit hårde arbejde, det kan på det. Jeg steg hurtigt i graderne, tjente rigtig gode penge, men jeg lyttede ikke til mig selv. Så jeg flygtede fra mine følelser og mavefornemmelser, drak til tider for meget og arbejdede alt for meget, i stedet for at hjælpe mig selv. For 2 år siden tog jeg springet ud af den falske tryghed. Jeg begyndte på et fantastisk coachingprogram i USA, og samtidig begyndte jeg på livsmentoruddannelsen. Det er simpelthen de 2 bedste gaver, jeg nogensinde har givet mig selv. For der bor jeg på en lækker tropeø med palmesus. Jeg lever det, jeg brænder for. Jeg hjælper andre til at følge deres hjerte og nå deres mål. Det er simpelthen fantastisk. Tænk engang, jeg lever det, jeg altid har drømt om. Tak.